I går der hilste vi på de to tvillinger, Aaron og Vito. Vi hilste tilbage i 1983, hvor de her tvillinger, de var 6 år gamle. Og det er altså to drenge, der vil fremad i verden. De er det, jeg kalder bowlingbørn. Det er sådan nogle børn, man bare kaster afsted. Og så skal det nok blive en ordentlig strike, det der, ikke? Ja. Ja, for lige at opfriske hukommelsen, så lød de sådan her. Nå, er du sådan en, som får TV? Er du sådan en, som når TV-avisen til at fortælle noget om nyhederne? Ja, det var så dig, Pia. Men de her to drenge, de er selvfølgelig meget mere på hjertet. Det skal vi på ingen måde snydes for. Og som sagt, så er de jo tvillinger. Men alligevel, så er der forskel på dem. Ved du, hvor meget jeg vejer? Jeg vejer 20 og 25 kilo. Ham der er min bror, han er lidt større end mig, men vi er tvillinger alligevel. Han spiser mere mad end mig, det gør jeg ikke. Jeg gider næsten ikke at lukke munden op. Dovne kæl, hov, husk hvordan det gik pandagen. Ja, det er det. Nå, i går der hørte vi også, at drengene interesserer sig for dyr, men der er altså flere dyr, man skal tage sig jagt for. For eksempel klapperslangen. Kobraslangen, den er i hvert fald farlig. Nu laver vi lige en kobraslange. Hver gang den ser en menneske, så har den en giftig tand ind i munden. Der sætter lille ud. Men det den åbner munden, så flyver det gift lige ud. Og det kan ryge langt. Det kan det. Prøv at overveje, hvor fjollet en slange ville være, som kun havde én tand. En virkelig, virkelig farlig tand. Man ville ikke kunne tage den seriøst. Nej. Nej. Jamen, de går meget op i det gift her. Der er jo mange dyr, som har gift ind i munden. Der er også nogen, der har en tunge, de rækker den lige ud, og så er der bare gift på den. Så er nemlig bare gift på den. Og derfor skal man tage sig sine forholdsregler, når man går på slangejagt. Og drengene har et lille tip her. Ja. Det er bedre at gå jagt efter slanger, når man har briller på den. For hvis de nye slanger gift efter øjnene, så rammer de jo kun glasset. Det kan jo ikke klare giftet. Så ryger giftet bare ned på jorden. Det kan ikke sive gennem glas. Kan det? Kan det? Nej. Sikker og åbner alligevel mulighed for at have taget fejl. Ja. Så det er god stil. Vi forlader afdelingen for de giftige dyr og bevæger os hen mod de mere nuserdyr. Ja. Så skal have mange hunde. Og det, ja. Det er bare et spørgsmål, om du kan være i huset selv for alle de hunde der. Det er ham uden forsætning, der godt vil have hunde. Ja. Ja, det er ikke nok den med anden optaget er klar for slanger. Han skal have en schæfer, du har med. Nå. Og skal have en koalaslange. Og så skal have sådan en schæferhund. Han skal have Michael Andersen. Fordi det synes jeg, det er det bedste navn. Sagde han, at han havde en schæferhund, der skulle hedde Michael Andersen? Michael Andersen. Så hvad for Michael? Fedt navn. Jeg var lige ved at tro, at han skulle hedde Michael Schæfer. Men det blev så... Ej, det havde været for oplagt. Men hvorfor tror jeg, han skal hedde Michael Andersen? Det ved jeg faktisk ikke. Fordi han synes, det er det bedste navn. Nej, det sagde han da. Må ikke det, fordi de kender en, der hedder Michael Andersen? Kender du nogen, der hedder Michael Andersen? Nej, det gør vi ikke. Jeg kan være på lidt her, Henrik Andersen. Henrik Andersen. Ja, Henrik Andersen, han går ud på Semmerboldskole. Ja. Ja. Så det her far, det gør vi ikke. Den skal bare hedde Michael Andersen. De her drenge, de er fuldstændig fantastiske.